det første man selvfølgelig skal gøre, når man kommer ind, det er at tænde. Så der er kontakten. Ja. Går hen. Stiller styringen i lokal. Resetter alle eventuelle alarmer. Så over til pumpestyringen. Sætter den i lokal. Der er der pumpen op. Kører lidt op i omdrejningen. Man skal selvfølgelig sikre sig på forhånd, at hvor de lukker ventilerne lige er åbne. Både før og efter pumpen. De der. Når man har startet pumpen, kørt den lidt op, man selvfølgelig tjekke den sidste aflæsning. Se hvad pumpen har kørt. Og der skal man jo nogenlunde op i nærheden af, hvad den har været på den sidste aflæsning. Ellers er det vigtigt, at man holder øje med de bremsryggen. Kører op i noget, der ligner det på den sidste aflæsning. Når det hele kører, så lægger man selvfølgelig igen tilbage her ved understationen og over på pumpen i fjernen. Hvis Ballagervej skal forsyne op af Ballagervej, sjovt nok de samme navn, men skal man jo være sikker på, at ventilerne i gaden helt op i den anden ende af Ballagervej er lukket ud mod Rosenvangs Allé, så man får den skilt af fra Vitskov-stationen. Og man skal selvfølgelig have åbnet de her ventiler, efter man har lukket ude i vejen på de to ventiler der. Det er selvfølgelig stille og roligt, men det er rimelig simpelt, åbne og lukke. Men igen, vær sikker på, at ventilerne helt oppe i enden af Ballagervej er ude i vejen.